Hej og velkommen til Eva vil gerne søge arbejde som rengøringsassistent. Så vi kan gøre det lidt tydeligere, kan vi ikke? Jo, der. Efter Peter har fået arbejde på fabrikken, vil Eva også gerne søge et arbejde. Hun er uddannet lærer i Polen. Hun vil gerne arbejde som lærer i Danmark, men først må hun lære dansk. Meget dansk. Eva synes nogle gange, det er hårdt at bo i Danmark. Hun savner sin familie og sine venner. Hun savner at kunne tale polsk alle steder uden at skulle tænke hele tiden. Men hun vil gerne støtte Peter, og de skal jo have penge, så de kan købe mad og betale husleje. Hun ved det godt, men nogle gange er det bare svært. Derfor beslutter Eva at søge et job som rengøringsassistent. Hun tænker, at det er et godt sted at starte, mens hun lærer dansk. Så er der en opgave med at finde 8 substantiver fra teksten og 8 verber. Substantiver på dansk hedder navneord, og det er ord for ting, personer, steder, dyr og idéer. Man kan sætte en eller et foran, for eksempel en familie, et arbejde, en ven, et sprog. Verber hedder udsagnsord på dansk. Det er ord for handlinger eller noget, der sker. De kan stå i nutid, hun savner, datid, hun savnede, eller infinitiv, at savne. Eksempler: at arbejde, at lære, at tænke, at støtte. Dialog 1. Eva taler med Peter om at søge job. Eva: jeg tænker på at søge et job som rengøringsassistent. Peter: det synes jeg er en god idé. Eva: jeg vil gerne arbejde som lærer, men mit dansk er ikke godt nok endnu. Peter: det skal nok komme. Ting tager tid, må du huske. Eva: jeg ved det. Jeg vil også gerne hjælpe med økonomien. Peter: det betyder meget. Vi skal nok klare det sammen, ikke? Eva: ja, men nogle dage savner jeg Polen. Peter: det gør jeg også, men vi prøver at bygge et nyt liv her. Eva: du har ret. Jeg skal nok prøve. Britta og Kai har fortalt, at man kan gå på internettet og søge efter job. Eva får hjælp af Britta, som er god til IT, selvom hun er en ældre dame. Sammen sætter de sig ved computeren. På Jobnet finder de en stilling som rengøringshjælper på den lokale skole. Det er kun på deltid, men det er okay at starte med.
Arbejdet er om eftermiddagen, når eleverne har fri. Eva tænker, at det er godt, for så kan Peter nå hjem fra arbejde og passe Andrea, mens Eva er på arbejde. Det føles som en god løsning for familien. Dialog 2. Eva og Britta taler om jobbet. Eva: Tak fordi du hjælper mig, Britta. Jeg er glad for, at du vil kigge på Jobnet med mig. Britta: Det var så let, Eva. Jeg vil gerne hjælpe. Eva: Jeg ved ikke, hvordan man skulle søge. Du er god til IT. Britta: Ja, jeg er måske en gammel dame, men jeg kan godt finde ud af en computer. Eva: Det kan du virkelig. Jeg er glad for, at vi fandt jobbet på skolen. Britta: Deltid er helt okay til at starte med. Eva: Ja, det tænker jeg også. Jeg skal jo lære mere dansk først. Britta: Præcis. Du kan starte stille og roligt. Eva: Og arbejdet er om eftermiddagen. Det er godt, for så kan Peter passe Andrea. Britta: Det lyder som en god løsning for jer begge. Eva: Ja, jeg håber, jeg får jobbet. Britta: Det tror jeg, du gør. Du er dygtig og arbejder hårdt. Eva søger stillingen på skolen og bliver kaldt til samtale hos pedellen. En pedel er en, der sørger for, at der er varme på skolen, at alt lys virker, og at der er borde og stole til for eksempel skolefest. Han laver de praktiske ting. Det er også ham, der ansætter nye til rengøring. Pedellen hedder Aske og er 57 år. Han er en venlig mand. Dialog Eva til samtale hos pedellen, del 1. Aske: Hej, du må være Eva. Eva: Ja, det er jeg. Tak fordi jeg måtte komme til samtale. Aske: Selvfølgelig. Jeg hedder Aske, og jeg er pedel her på skolen. Eva: Det er godt at møde dig. Aske: Jeg står for de praktiske ting her. Varme, lys og andre ting. Eva: Det virker som et godt job. Aske: Jeg kan se, du har søgt stillingen som rengøringsassistent. Har du erfaring? Eva: Kun med at gøre rent hjemme. Jeg var lærer i Polen. Aske: Det er fint. Arbejdet her er om eftermiddagen, når eleverne er gået hjem. Eva: Det passer mig godt. Min mand kan passe vores datter. Eva synes samtalen går fint. Hun må nogle gange oversætte, hvad hun siger på telefonen, men de forstår hinanden. Samtalen fortsætter. Del 2. Aske: Det er kun deltid til at starte med. Er det okay for dig? Eva: Ja, det er helt okay. Jeg vil gerne starte stille og roligt. Aske: Det lyder godt. Og du lærer dansk samtidig, ikke? Eva: Jo, jeg går til dansk undervisning. Jeg prøver hver dag. Aske: Det kan jeg høre. Du prøver dit bedste. Eva: Tak.
Jeg vil gerne blive god hurtigt. Aske: Jeg er en venlig mand, men jeg kan også være lidt streng med rengøring. Eva: Det er helt i orden. Jeg kan godt lide, når ting er rene. Aske: Godt. Jeg ringer til dig senere i dag og fortæller, om du får jobbet. Eva: Mange tak, Aske. Jeg håber det. Forståelsesspørgsmål. 1. Hvem skal Eva til samtale hos? 2. Hvad arbejder Aske som på skolen? 3. Hvilke praktiske ting fortæller Aske, at han laver? 4. Har Eva erfaring med rengøring? 5. Hvornår skal rengøringsarbejdet foregå? 6. Er jobbet på fuld tid eller deltid? 7. Hvorfor passer arbejdstiden godt for Eva og Peter? 8. Hvad lover Aske at gøre senere samme dag? Aske ringer til Eva. Senere på dagen ringer Aske til Eva. Han fortæller hende, at hun har fået jobbet og kan starte i næste uge. Den første uge skal hun i oplæring sammen med Svitlana, der kommer fra Ukraine. Når Eva har lært rutinen, skal hun have sit eget område at gøre rent. Eva skal arbejde fra klokken 3:30 til 7:30 mandag til torsdag. Fredag har hun fri. Det er ikke mange timer, men det giver hende tid til at gå til dansk og blive bedre. Eva bliver glad for Askes opkald. Nu kan hun og Peter begge tjene penge, og når man arbejder, har man måske ikke så meget hjemve, tænker Eva. Hjemve på engelsk er homesick. Dialog. Aske ringer til Eva. Aske: Hej Eva, det er Aske fra skolen. Eva: Hej Aske. Aske: Jeg vil bare fortælle dig, at du har fået jobbet. Eva: Tusind tak, jeg er så glad. Aske: Du kan starte i næste uge. Den første uge er du i oplæring sammen med Svitlana. Eva: Det lyder godt. Aske: Når du har lært rutinen, får du dit eget område at gøre rent. Eva: Perfekt. Hvilke arbejdstider har jeg? Aske: Mandag til torsdag fra 15:30 til 19:30. Fredag har du fri. Eva: Det passer rigtig godt. Så kan jeg stadig gå til dansk. Aske: Ja, det tænkte jeg også. Eva: Tak for muligheden, Aske. Jeg glæder mig til at starte. Aske: Det gør vi også. Vi ses i næste uge. Close-test. Aske ringer til Eva og fortæller, hun kan starte i næste uge. Den første uge skal hun være i oplæring sammen med Svitlana fra Ukraine. Når Eva har lært rutinen, får hun sit eget område til rengøring.
Hun skal arbejde nogle få timer hver dag, men det passer hende fint. Eva håber, at det nye arbejde kan hjælpe hende med at få mindre hjemve. Så har vi en lille ordliste her. Oplæring. Oplæring. Område. Område. Rengøring. Hjemve. Deltid. Pedel. Rutine. Arbejdstid. Ansættelse. Opgave. Skriv 6-8 sætninger om dit eget liv. Brug både substantiver og verber. Du kan for eksempel skrive om dit arbejde eller et job, du gerne vil have, hvornår du arbejder eller går i skole, hvem du bor sammen med, hvad der er svært i Danmark, hvad der gør dig glad, hvad du drømmer om i fremtiden. Eksempler på modeltekst. Jeg arbejder om aftenen. Jeg bor sammen med min familie. Jeg savner mit hjemland, men jeg lærer dansk hver dag. Jeg vil gerne have et bedre job i fremtiden. Eller, jeg står op 6:00 hver morgen. Jeg drikker kaffe og spiser morgenmad. Efter det går jeg en lille tur, fordi jeg kan lide frisk luft. Om eftermiddagen mødes jeg nogle gange med en ven og taler dansk. Jeg vil gerne blive bedre til sproget. I weekenden slapper jeg af, laver mad og ser film. Jeg drømmer om at rejse mere i fremtiden. Eller, jeg står op 7:00. Jeg spiser morgenmad og går på arbejde. Efter arbejde handler jeg ind. Om aftenen slapper jeg af og ser tv. I weekenden besøger jeg venner og går en tur. Det var læseteksten om Eva, der får et arbejde. Vi ses. Ha' en god dag.